Hej. Hej alle sammen. Woohoo! Hej. Velkommen til webcasten her. Og det har været så spændende en januar, at jeg har været rigtig spændt på den her webcast. Rikke, 2017 skulle være året, hvor de laver rekordvækst. Jeg synes, at det har I taget til jer. Det kører helt rigtig godt, hva'? Ja. Det har været en vanvittig januar, som jo selvfølgelig blev startet med et kick-off-event i Vejle, og vi kom jo alle sammen hjem med vanvittig inspiration, og der har været så mange i teamet, som har haft nogle mål, og der er bare blevet arbejdet så ihærdigt, og der har også været mange, som ikke lige havde nogle mål at gå efter lige nu, men de har stadigvæk hæppet og bakket op og været der for hele teamet, så det har jo skabt så meget momentum, og det har bare boblet med energi hos os alle sammen. Og vi har fået vanvittige resultat i vores team. Vi har faktisk hjulpet 5 nye partnere i gang, og de 5 nye partnere er blevet smart bronze her i januar, og de har også alle sammen fået Sensino for free. Så hele teamet har faktisk trukket afsted og hjulpet nogle mennesker med at se, at det er muligt at få succes og få en god indtjening lige fra starten af. Og det har været fantastisk. Og så er der sådan, så er der også kommet et par titler, sådan derhen af. Og Mette, hun tog en silver. En arbejdssilver kalder jeg den. Det har været hårdt arbejde. Det har virkelig krævet en masse møder. Altså. Det har været super sjovt og super fedt, men, og det var helt fantastisk. Jeg troede faktisk ikke, den ville komme, men få minutter i deadline, lige et par timer før, så fik vi hævet den i land. Det var så fedt. Det var så fedt. Altså, jeg troede ikke, at jeg var sådan en titelrytter, men det er jeg. Og få den skide silver endelig langt om længe. Næsten kun på kunder, ikke? Ja. Så godt gået. Ja, vanvittigt godt arbejdet. Og det viser jo også, at Mette har bare taget ansvar og kørt på tingene med lidt hjælp fra teamet til slut, ikke? Og du gjorde det simpelthen bare vanvittigt godt. Tak. Og så er der også nogen, som faktisk nåede lige trinet over. Yeah. Der var faktisk nogen, der nåede gold. Yes. Ja, det gjorde vi jo. Fantastisk oplevelse. Helt fantastisk. Susie og Jan. Troede I på det hele vejen igennem? Ja. Der var lidt tvivl. Det må jeg sige. Der var nogle plusser og nogle minuser. Men målet var der. Ja, målet var der, at nu skulle det være. Det havde det været før, hvor det ikke lykkedes. Og sådan er det jo også det her game. At det er jo ikke kun det at gå efter en titel. Det er jo lige så meget at hjælpe en masse mennesker. Og så til den der med, at når folk siger nej, så er det jo ikke nej til os eller til mig. Så er det bare nej for nu. Og så må man kæmpe lidt videre, og så finde andre, der gerne vil lege lidt og høre noget mere om det her sunde projekt. Så ja, så det var lidt op ad bakke, og det var klokken lidt i 7 tirsdag aften, og jeg sad her helt alene. Jan var ikke hjemme. Så jeg sad her helt alene og skulle fejre det. Det var faktisk ikke, det var lidt svært. Hvad betød det for jer, at vi havde sådan en teammiddag den sidste weekend i januar? Gjorde det en forskel for at finde energien til at gøre det sidste? Helt sikkert. Det er, at vi arbejder på kryds og tværs af det her team. Alle jer dejlige mennesker, I giver simpelthen så meget til os. Altså, I ved det. Totalt positiv energi hele vejen rundt. Og så er det crossline, ikke crossline, ligegyldigt hvad det er. Vi er alle sammen glade, vi er positive, vi snakker, vi hygger. Og det gør de sidste 2, 3, 4%. I stedet for 4,7, så er det 4,8 hele vejen. Ja. Vi fejrer hinandens sejre, det synes jeg også er dejligt. Og vi hjælper hinanden op, hvis det er, vi skal hjælpes op. Hvis man er faldet og slået sig. Det synes jeg er dejligt. Så tak for det. Ja. Tak til teamet. Ja. Det var helt det var så dejligt, fordi vi havde Søren og Mette over
den sidste weekend i januar, og havde jo, vi trængte alle sammen til lige at få lidt mere kul på motoren, og det var fantastisk at have nogen fra teamet, som er over os, over og dele ud af deres erfaring og viden, og I var bare sådan med en kæmpe hjælp, og så dejligt at have jer med. Så I kan jo også lige sige lidt om, hvordan I oplevede. I passer jo underligt nok meget godt ind i det her. Det er ikke underligt. Hvor er din ven, Jan? Vi havde en fantastisk weekend. Vi havde en fantastisk weekend sammen med jer. Yes. Og vi kom hjem fuld af energi. Og fuld af tro på, at nu her de sidste par dage her, de bliver bare gode, og den får vi bare lukket på en god måde. Så vi er også bare med til at give masser af energi videre. Det er dynamik, når vi først er sammen, og vi er i gang alle sammen. Og man kan mærke det der med, at lige en gang imellem lige stepper sammen og lige mødes, hvor det kørt igennem og planlagt, det gør altså bare en forskel. Når vi sidder hver for sig og skal finde ud af, hvordan vi kommer videre, og hvordan vi når vores mål, det er lidt mere tungt. Men det, at vi arbejder sammen og snakker sammen om, hvordan vi når det gør en forskel. Ej, det er ligesom det her, når man kommer med nogle stykker brænde, hver der kommer med ild i brændet, ikke? Og når man så lægger alle de stykker brænde sammen, så opstår der jo bare et gigantisk bål. Det var faktisk sådan lidt den oplevelse, vi kunne godt mærke, at vi havde energi, men den energi, vi blev mødt med over ved jer, den var jo fantastisk. Og jeg må sige, at vi så sad sammen og spiste om aftenen der, jamen, hvor var det fedt. Altså, hvor var det bare så enormt. Ja. Og det er også det, når vi, selvom vi... hvad siger du, Søren? Det er lidt latenstid. Det er rønt. Han sagde, at det var Jeg er ikke blevet mundlam, jeg har aldrig hørt før. Nej, jeg vil egentlig også bare understrege, at den her følelse af, at der er rigtig mange, der er ude og arbejde på deres drøm, og på at komme lidt tættere på deres drøm, og at de gør det samtidig. At man ikke er alene om det, men at man ved, at vi alle sammen ude og gør et stykke arbejde. Det giver bare det giver et fantastisk sammenhold, når vi beslutter os for at rykke i flok sådan en weekend. Og det betød jo også, at hende her, hun nåede op på det første lederniveau og blev eksekutiv. Og det vil Ditte nemlig rigtig gerne fortælle lidt om, hvordan har det været at nå det? Det har været rigtig, rigtig dejligt, og det har krævet rigtig meget hjælp for mit team. Jeg havde ikke kunne gøre det alene, og det, der er så fedt i Team Power, det er, at vi arbejder både for vores egne drømme, men også for de andres drømme. Altså den måde, vi simpelthen arbejder sammen på, ligegyldigt hvilken gren eller hvilket ben, eller vi hjælper simpelthen hinanden. Vi har simpelthen sådan et godt kendskab til hinanden og hinandens modsætninger. Så jeg har fået rigtig meget hjælp. Jeg fandt ud af det. Jeg sad faktisk og havde goalplan med Søren og Mette, hvor det gik op for mig, at jeg netop var nået niveauet eksekutiv. Så vi skålede i et glas vand. Men det var rigtig, rigtig dejligt. Ja. Altså, man kan sige, jeg har bygget det op stille og roligt. Min strategi har været at først komme ud og nå min smartbranche, få min mentorbonus og sørge for at gå ud og lave min X-Team Express, sørge for at lave rigtig meget god kundeopfølgning, hvilket har gjort, at jeg har mistet fattelig få kunder i de 2 år, jeg har været i gang. Jeg har lige siddet og kigget på det i dag. Jeg har sådan set mistet 7 kunder på 2 år. Der er 4 kunder er blevet partner. Så det er jeg faktisk rigtig tilfreds med. Og selvfølgelig har jeg haft
fokus på i januar, fordi jeg ligesom kunne se, at jeg var tæt på at kunne nå 26. Men det, der var allermest vigtigt for mig, det var, at jeg satte 2 rigtig dejlige mennesker i gang som partner i januar måned, og de nåede deres smart bronze den ene i løbet af 6 dage. Hans Nielsen, det synes jeg er rigtig flot, og Sensino for free. Så der har simpelthen været så mange titler, som vi har kunne fejre, så det har været rigtig dejligt. Så det er sjovt, og i forhold til, vil jeg lige sige noget af det, fordi det har også været hårdt arbejde. Men det her med, at når vi sætter os mål, hvis vi ikke når dem, så lad os kigge på, i stedet for at have fokus på det, vi ikke nåede, så have fokus på det, jeg rent faktisk nåede. Det har været min strategi, og det har sådan hele tiden hjulpet mig til, når noget har været svært, eller har gjort ondt, at så har jeg fortsat. Så det er sådan kort min opskrift. Og jeg har en god opskrift. Sponsor her. Altså, jeg kunne simpelthen ikke ønske mig nogen bedre. Vi drak lyserød champagne i går, og det var ja, det er rigtigt. Og snakkede en lille smule Sensino. Ja. lille smule. Det kan vi ikke lade være med. Nej. Men det er faktisk det, som kendetegner jeres team. At hygge jer, have det sjovt ved det, og bygge forretning samtidig med. At faktisk også lige det, man siger om at bygge Sensino. Og så får I også den vækst. Og det kan man mærke i teamet. Det kan man mærke, at man hygger sig. Eller så gør man nogle ting, som man kan være sikker på, at vi har det sjovt. Ikke? men jeg synes, det var rigtig godt gået. Og nu har de også... Jamen, det var rigtigt, Jan. Party! Ej, hvor er det op ad bakken, så find næsen frem. Ja, det er faktisk godt råd, Susie. Jeg synes også, at udover alt det der, det er et sejr for alle sammen. Og jeg ved, at de har jo lavet nogle forskellige kampagner, og Sensino har sat masser af høje mål her i hele 2017. Og også i januar, hvor de har lavet for alle det blev Active Diamond og havde vokset 25% i deres forretning. Og det synes jeg, vi skal jo sige også tillykke til Søren med det. Fordi det er fantastisk godt gået. Det er en teamresultat. Det er det er, ikke? Og det er det, der gør det her fantastisk sjovt at arbejde med i det hele taget. Noget som vi brugte noget tid på også, da vi var sammen, det var fokus på, hvad er vores mål? Og ligesom, hvad er vores mål egentlig? For 2017, vi lige startede, vi er egentlig godt i gang, og vi kom fantastisk godt ud af de her startklodser her. Så det, der er utroligt taknemmeligt i forhold til det at bygge forretning, det er, hvis vi har et fuldstændig klart mål foran os. Og det er det, vi brugte noget tid på, mange af os, om hvordan gør vi det her? Hvordan får vi, hvad skal der egentlig kun for at nå målet og sådan noget ting? Og det er et super fedt emne at snakke om, når man sidder sammen i teams. Hvordan gør vi så det her? Hvad er det egentlig til for at nå næste niveau? Og det må jeg bare sige, den energi, der ligger i luften, ligesom man kører over Storebæltsbroen. Ja, men altså, det er også i vores team, der er plads til alle. Og da folk kører deres Sensino-forretning på forskellige blus, og vi er egentlig meget opmærksomme på at hjælpe alle i teamet til at lave nogle mål, som passer til dem, sådan så de ikke brænder ud og ikke løber panden mod en mur, men så det også bliver en succes. Og det kan være bitte små målsætninger. Det behøver sikkert at være store titler, det kan være mange små ting, og så er vi gode til at rose og anerkende folk også det arbejde, de gør mod at komme tættere på. Ja, vi har det sjovt, og vi har en rigtig god kultur, og vi holder virkelig af hinanden. Og vi har sådan et godt sammenflettet team, og det... Hvad vil du sige, Søren? Jeg kan huske, der var en tid tilbage til en altså forretningspræsentation, og hun skulle lave præsentationen, og hun var nervøs, var egentlig bare en lille detalje af, hvad hun var. Hun rystede sin krop der. Hun lavede en fantastisk god præsentation.
det der rent faktisk skete på den her pige, det var her i januar måned. Der stod hun på den store scene over København. Ja. Så meget gas, så det gav genlyd selv herovre i det vestlige. Ja. Jeg synes bare, det er prøv at kigge en lille tilbage og se, hvilken udvikling det er. Og så prøv at tage jer selv på ryggen og sige, det er rigtig godt gået. Og det gælder faktisk alle i teamet. Der er simpelthen sket så mange fantastiske udviklinger rundt omkring i teamet, og du har fuldstændig ret i det. Det er forskellige niveauer. Jeg er for det, fordi det er forretning. Det er bare godt. Og jeg vil også gerne slutte af også med at snakke om, at vi siger, everything rises and falls with leadership. Og det er den der, at bygge den der lederskab i det. Og det kan du mærke igennem alle, der har snakket i dag. Helt fra Mette, som er blevet silver, alt det, som hun har været igennem for at lære det, op til goal, op til executive, op til lederne, og Rikke og Søren og Mette. Og det synes jeg, at den der udvikling, vi gennemgår, og det er svært, men så går vi dage som i dag, hvor det er bare simpelthen en sejrdag, fordi vi kan mærke det igennem hele teamet. Så jeg synes, vi skal sige 2017, det er bare starten af 2017. De her første måned, så bliver det et fantastisk resten af året. Er vi klar til det? Så men lige derudad kan I have, lad os det lige, og Søren, du vil lige sige det sidste så. Det at vi er i et team, hvor det team, vi er i, prøv at høre, det team, vi er i, der var 5 i det team, inklusive JP og Karla, fordi de brød også niveauet for januar måned, og kæmpe tillykke med det. Ja. Altså virkelig, havde over 25. Tak skal du have. Tak. Fænomenalt. Og så var vi frem til det her, prøv at høre, i jeres team, inklusive hele teamet, der var der 30, altså 5 ud af 30 i hele Cincino. Worldwide Cincino. Jeg kan ikke høre, hvad det siger. Er det sejt, eller er det sejt? Jeg spørger bare. Det er så Og jeg vil også sige, det er vi også stolte af, fordi jeg ved, at vi har et fantastisk team. Jeg synes, at i Cincino plejer vi at sige, at vi er alle sammen one team, men hold fast. Og det er fordi, vi nemlig har de fantastiske folk, og alle de, som virkelig kæmper og er sulten på at lære de ting, der skal, for at komme godt videre. Så vi er spændt på det. 2017, det bliver bare et fantastisk teamår. Super godt gået. Kan I have det rigtig godt alle sammen? Hej.